Velkommen i MCC til Davids Strategi 101, den første forhåbentlig en række af strategivideoer fra min side. Jeg har den opgave i dag at ganske kort skulle introducere begrebet strategi over de næste par minutter og forhåbentlig nå så langt som til den medlemsundersøgelse, du skal til at udfylde. Man kunne spørge sig selv, hvad skal vi overhovedet med en strategi? Kan vi ikke bare fortsætte sådan, som vi plejer? Vi har det jo egentlig fint, som det er. Svaret er nej, det kan vi ikke, og det kan vi ikke af to årsager. Det første er, at vi lever i en foranderlig verden, hvor interne såvel som eksterne faktorer, det kan være fremdriftsreform, det kan være usikkerhed om vores økonomiske grundlag, hele tiden kommer ind og skubber til vores balance. Der er ikke nogen, der lever i et vakuum, og selv opretholdelse af status quo, det kræver langsigtet tænkning. For det andet, så har vi et formål med vores forening. Og hvis det formål, hvis det skal være mere end bare proforma eller en dårlig undskyldning, så skal vi gøre os nogle grundlæggende overvejelser om, hvordan kommer vi vores formål nærmere. Efter en strategiproces skal man helt grundlæggende kunne besvare spørgsmålene: hvorfor er vi her? Hvor er vi nu? Hvor vil vi gerne hen? Og hvordan kommer vi derhen? De sidste to spørgsmål, det er det, der egentlig udgør en strategiproces. Det første spørgsmål kan vi i MCC's tilfælde tillade os at springe over, eftersom vi har et formål, som er godt, og som alle bakker op om. Hvor vi er nu, det er essentielt at få besvaret for overhovedet at kunne gætte på, hvilken retning vi skal tage hen mod vores mål. Det er selvfølgelig her, medlemsundersøgelsen kommer ind i billedet. Svaret på, hvor vi er nu, det skal gerne inkludere elementer fra alle områder af vores virke, kulturanalyse blandt IMCC's medlemmer. Hvordan har de det med arbejdet, med deres aktivitet, med foreningen som hele? Hvad vil de gerne have mere af? Hvad tror de vil gøre dem og os til nogle bedre aktører? Det indeholder også analyse af vores økonomiske situation og en smule gæt på, hvad kommer der til at ske med vores økonomi for fremtiden, vores samarbejdspartnere, aktiviteterne, såvel som IMCC som hele, dekanaterne, universiteterne, større aktører osv. Markedet, det frivillige marked er et konkurrencemarked, må vi desværre indrømme, og alle de her faktorer, de skal indsamles, de skal analyseres, og på den anden side skal vi gerne stå med et præcist billede af, hvad er IMCC's situation nu. Først der kan vi byde ind på, hvordan kommer vi videre.